Halløj, og velkommen til den her video, hvor vi i dag spiller Fortnite Reprise. Der er simpelthen kommet sådan et event, der hedder Fortnite med os, og vi vidste ikke helt præcis, hvordan det fungerede, ud af der var det der game mode, som er disabled lige nu. Jeg nåede at lave det i en anden video, så jeg har klaret det. Men der er nogle zombier, åbenbart, som bare kommer med som smadrer ting, og dem fik både Fondok og jeg kæmpe chok af. Tak, I har mig lidt bedre til dem. Men jeg ved ikke, hvorfor han ikke fik så stor chok. Jeg fik et kæmpe chok med en af dem. Det var helt vildt. Jeg tror endda, jeg har også nærmest hoppet sådan i stolen. Ja. Det var voldsomt. Den er ikke lige set komme. Men I får for nogle clips af de games her. Lige hurtigt. Kode køen ind i itemshoppen. Subscribe gerne, hvis I ikke har gjort det. Og like også gerne videoen. Og følg mig også gerne på Instagram. Der er et link ned i beskrivelsen. Lad os komme til videoen, inden jeg sidder og gør alt for meget med mine fingre. Haha. Wait, man kan se, når man glider nu. Det er da nyt. Jo. Ja, hvornår du rammer... Ja, det lader jeg først mærke nu. Land på et big shield. Nice. Og jeg får en sniper her. Det er ikke lige fedt. Den kig der. Jeg har en sniper. Jeg troede han... Hvor mange skud har han den der? Når du en fuck? Ja, jeg fik en... Nå... Ja, på den måde, ja. Jeg fik en sniper. Først det rystes... Sådan rystes, super. Ja. Et ryster, når man får ned. Ja, det ryster vildt meget. Det er virkelig sjovt. Ja, det er lidt forvirrende. Så der den popper. Okay. Noget halloween-halløj. Ja. Det er scary, den ryster vildt meget, mand. Der er jordskæl. Kan mærke det op i luften. Åh, jordskæl op i luften. Åh, nej. It's an earthquake. Nå, også når du er langt væk, så kan du høre dem. Det er jo egentlig, det er egentlig fair nok. Fordi det er jo lige det her. Så kan man nemme måde, sådan vinde noget folk. Hvad? Wait, what? Er du kaldt lidt sjov, okay? What the fuck? Hvad var det, du smadrede? Var det bare en bil? Yes, hvorfor det var en bil? Det er godt nok ikke oplevet. Nej, hvor fik jeg et stort chok? Jeg kan da godt forstå. Jeg tænkte lige, hvordan i alverden er der kommet en mand. Åh, der kommer en her også. Nej, vent. Vent, hvad? What? What? Hvordan gjorde du? Er det de specielle biler, eller hvad sker der? Det kan være, at i stedet for zombier på mappet, så er det bare som smadret tilfældige ting, så kan det være, at de lige pludselig bare spawner. Giver de skjold? Det giver 3 skjold. What the heck? Det er da mærkeligt. Det er først lige lagt mærke til nu. Eller det er første gang, det er sket. Det kan være, at de... Jeg har faktisk spillet ret meget. Blå kist. Og en pistol. Ja, det er en pistol. Easy call. Han løber. Det gider han ikke. Er det der? Din næse? Min næse her. Er I bag dig? Nå, jeg skal ikke se. Wow, okay. Han er nok. Nice. Han sprang til luft. Ja, han sprang til luft, ham der. Rampe en mand, jeg fik i. Nokket en. Ham over dig. Ja. Hvor ham den anden? Han er herover mig. Nu så det er så mig. Det er virkelig forvirrende, det her. Ja. Han er 1 HP. Ja. Du skal jo skynde dig. Hvordan fanden? Og der blev han rammet min trap. Okay. Ja, det var meget forvirrende hver dagen. Han er oppe lukket min trap. Okay. Hvad skal vi kende? Jeg hoppede, eller jeg røg ned, ikke også? Og så sad jeg bare stuck. De der... Hilde bare en krammer. Om vi er med. Okay, hvis jeg kunne få et andet våben med en sniper den her gang, så ville det bare være super. Jeg får en sniper. Oh my god. Oh! Butch eller... Ah! Ja, jeg fik en chokker med det. Det med at sige, at jeg ikke ville have en sniper, det fik jeg. It gives so good value, so people gonna buy the game, because screen is moving all over the place. Yes. Ah. Very good. Andre. Han er lige her. Han er fjollet, han er død. Nice. Fordi jeg har lavt HP, så blinker mit... HP blinker også sådan rødt. Det er forfærdeligt. Han er lige... Det er måske en bot. Det var måske en bot. Det var en bot. Ja, det var det.
også pyntet godt op herinde. Ja. Ja. Oh shit! Jeg fik et chok, man! Nå, en zombie? Ja. Han kommer her foran dig. Han kommer her. Jeg har fået en ven. Wow. Han larmer ret meget. Jeg tækker om 105. Hvor meget liv har han? Åh, nej, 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 stop. Vi skal da beholde ham, og lade ham vinde gamet. Skal jeg ikke finde en med fuld HV? Og ja, han er ved. Nice. Ej, de der medaljer, jeg kan ikke... Ej, dem må de altså godt lige kunne fjerne, manuel. Kom, vinen, død han. Det tror jeg. Ja, jeg kan ikke køre ham. Vi må finde en ny. Wait, what? Hey, whoa, what the fuck? What is going on? Det føles som, at jeg blev spliffet, men jeg blev ikke spliffet. Ja, yeah, jeg blev spliffet, men det var mærkeligt. Det var faktisk meget mærkeligt, det der. Er de måske en medkit eller et eller andet? Kun de der steder, hvor der er klædt ud til Halloween. For det var der i laden. Der var de der lys. Ja, det er rigtigt. Men var der det ved Risky? Det ved jeg faktisk ikke. Det er der spawnet en del. Ja. Det var heller ikke på fanden lame. Det går da her sjovt, hvis det sidder lige pludselig bliver til en zombie. Ja, en lame zombie. Jeg synes, det er så mørkt, at det er svært at se. Ja, ja, jeg forstår heller ikke det. Jeg tror, du var en skygge. Og de har også ændret 3D over det, tror jeg, for det lyder rigtig mærkeligt, når du skyder dernede fra. Han er nok. Nice. Ham er begin. Ja, Jet the Bot. Jeg ved, om det er bot. Han er ikke mere skjold. Han er død. Nice. Så er to tilbage. De er nede, de er lige ved os. Jeg tror, nu er lige bygget omkring her. Oh, ja. Det er ham botten, for jeg ved ikke, om det er bot ham her, mand. Han er lidt low, 1 HP. Ja. Så rammer ham 33 ud. Okay, så er der en tilbage. Nice. Ah! Skal vi prøve at se, om vi ikke kan finde en zombie? Det kan vi godt prøve på. Prøv lige hurtigt et pixel. Det her hus. Der kan godt lige spawne en zombie. Jamen, han er dernede. Er han dernede? Han er der, okay. Jeg bokser ham lige indenfor. Nå, så. Bokser ham lige indenfor nu. Er det en bot? Jeg tror måske, det er en bot. Ja, jeg tror, det er en bot, det der. Det er en bot. Skal vi give et vind til bot? Vi ser, at vi kan finde zombie, eller som... Nej, vi, lad os... Lad os trickshot om der. Jamen, vi, han kan ikke godt få... Okay. Jeg leder lidt efter en... Jamen, jeg kommer også til at lede efter. Skal vi give ham vindet? Nej! Hvad? Skal vi give ham vindet? Er det ikke nederen? Det er jeg simpelthen glad, vi gør. Ej, vi kan godt lige prøve at no-scope ham. Okay. Au! Aha! Jamen! Yay! Ja, han er nede i vand. Hey! Moist! Ush! Det var farlig modstand til sidst, jeg holdt der fast. Jeg har noget i øjet. Det er ondt. Au. Der er en, jeg kan pegere mig selv. Ramt ingen af det der, okay. Jeg tror måske, Alex er blevet... Okay. Så jeg kan gå hen og slå på nogle biler, hvor der er dekorationer. Ja, bare sådan... Det har jeg ikke gjort. Det synes jeg ikke, jeg finder ud af. Nå. Nå, jo. Nej. Altså, du er ikke i tvivl, når du får noget ud af det. Nej, ja. Du er virkelig ikke. Vi skal også over til zone, I don't know. Oh my god! Skal du da dræbe ham, hvis du har sagt, at vi ser det? Hvad er det? Oh, fuck mig! Okay, hvad er det, der spawner, hvis det er, man gør det? Ikke noget! Skal du da dræbe ham, ikke nu? Oh my god! Hold da, det fik chok! Det var sådan en ren jumpscare, eller hvad? Åh, oh, ja. Åh, det er sjovt. Oh my god. Sorry. Han døde om noget helt oppe. Nice. Oh, please, han har nogle mats. Det har jeg jo nok ikke mange af. Der er lidt. Shotgun, hvis du skal have. Ah, rigtig, rigtig mange mats, eller? Nej, nu. Okay, godt nok.
Nej, det er lort, kønne. Ja, okay. Det er bare dig, der ikke er en holdspiller, når du tænker sådan der. Altså, jeg har 500. Ja, så er du flere end os andre, det er fedt. Nej. Alright. Jeg har 600. Men det, du skal sige, det er jo, vi har ikke nogen match. Nej, vi har simpelthen ingen match. Pis og lort. Det er egoistiske yes. Jeg har ikke nogen match, så håber jeg heller ikke, I har nogen match. Acho. Det er faktisk rigtigt. Kan vi lige få den gode skud tilbage? Men det er det, jeg prøver at skabe. Vi har opdraget sådan på kønne. Ja. Det er bare en lille barn, der skal have... Ja, okay, det er faktisk. Altså, jeg synes, at det kunne være rigtig sjovt, hvis du snart fik den der effekt. Hvad er det, jeg skal smadre til? Biler. Jeg virker. Jeg tror, det er biler. Jeg tror, det er... Ja, men 115, ja. 115. Oh. Nå, det er sådan en der, Foondogs. Det er sådan en der, ja. Jeg ved slet ikke, sjovt. Ja, det var ikke så sjovt nu, når du bare hopper det. Det er tredje på en bil. Oh, shit. Jeg er faktisk tæt på det, tror jeg. Lignede det. Yee! Ude nord ude i skoven. Kæmpe clean snipe på ham her, men det er ikke sjovt. Not cool, mate. Jeg rammer ham, han dør ikke. Er det en jokes? Hvordan våger du udlægge min trickshot på den måde? Jeg kommer pick ikke sådan. Very nice. Ej, du er så heldig, han er ikke lige død. Jeg finder mig ikke i sådan der. Nå, faktisk, jeg ramte dig der. Det er anden gang i træk, da jeg hopper ned og nu skubber en, og så dør han ikke af det. Ready up, kønne. Yes, I will ready up. Hvorfor får de lov til at spray mig i så lang tid? Jeg ved det ikke, der er kønne af i en 2-on-2. Ja. Jeg står faktisk. Jeg ved med at ramme den med RPG'er. Jeg kommer måske til at, når jeg ramte den ene med RPG, kommer jeg godt komme til at ødelægge din væg, så han kommer ind til dig. Ja. Det er lidt uheldigt, men... Ja, begge to kom ind. Ja, okay. Ja. Det er også en charme. Det var bare lang tid, jeg stod. Hold. Jeg tænkte, den der, den har I styr på, når der kun er to der henne. Ja, det er okay med healing, for jeg ramte den par gange begge to med RPG. Yeah. Kønne. Jo, men når jeg står Svend her... Svend, det var derfor, jeg prøvede at opdrage ham i teamplay lige sekunder inden. Momenter inden. Og så siger du, det skaber dårlig stemning. Men havde jeg nu fået lov til bare at lære ham nogle nye trick, så havde du stadig været i live den dag i dag. Jeg er ikke helt enig, men vi kan godt lege det. Jeg har 10.000% enig, og det er ret enig. Det er meget, faktisk. Er du enig med dig selv? Ja, nu. Hvor skal du? Jeg er ikke inde. Hvorfor er jeg ikke inde? For helvede! Oh my god, så smukt! Nej, men jeg er i loading. No. Oh my god. Ja, du er nok død, er du, inde i den gamle tid. Ej, her. Det er simpelthen det værste, det nogensinde har gjort. Please, lad mig kunne slå det her på arm på en eller anden måde. Ej, det er for meget, det. Det kan godt være, at de har tilføjet flere settings. Ja, det kan ikke godt være. Ej. Det trigger mig. Flup ham. Åh, der var en zombie mere for fanden da. Det er meget liv. Det er godt. Nå, men... Ja, det er ude af en høstak, han kommer om der. Okay, det er også ringe op nu. En nok. Jeg tror bare, han har autorun på om der. Oh, 20 nator RPG, er det det, vi er ude i? Yeet. Her kommer vi til at ødelægge nogens dag, tror jeg. Nate! Vi er getting in, mate. Hygger I hjemme spillet. Voldsomt. Altså, der er stadig en liv, ikke? Nej, han kom. Han forsvandt. Så... Ja, han er ikke, han skjort ham der. Han er nok. Nice. Godt. Wait. Jeg troede, det var en af busken. Skal vi ikke ud igennem busken nu, eller hvad? Ja, jo. Ja. Kan man ikke? Det tror jeg da. Så er der bare ingen af mine skud, der kan ikke. Det er en Omega. Lul. Mega. Lul. Han er headshotet. Ja, han er nok. Nice. Jeg havde ikke sniper skud tilbage. Hvorfor fanden har jeg brugt så mange? Åh, jeg gav det rigtigt efter sådan noget. Jeg har 83, så du... Så lægger han her lidt igen. Så ramte det sådan. Så gør det, mate. Åh, shit, du har set på det der. Ja, han er ramt af 70. Nej, der er en mand derude nordøst, der står skyder. Ja.
Det er en bot, det der, tror jeg. Nej, okay. Nej, Beef er... Supreme 35. Han lavede det der, hvor sådan, vi snart er peaked, så begyndte han at skyde, altså løb han. Jeg tror, jeg er sikker på, det godt. Okay, wow. Ah, okay. Det var nok også en... Godt, måske? I don't know. Nogen, der mangler mat. Jeg fik ham med. Nej. Nogen, der mangler mat. Nope, 3000, du. Ja. Yeah. Ja, yeah, som Same. Åh, der skal bygges en mega base. I midten af zonen. Så skal vi også, sådan, gøre den pæn og sådan ting. Et skridt ad gangen. Gør den pæn. Lav tårne og sådan noget. Det er faktisk Minecraft-mester 1 og 2, du sidder i opgaven. Det er faktisk rigtigt. Faktisk rimelig vant til at bygge professionelt. Han har taget 105, ham derude. Ja, det er også en, det er også en boss. Jamen. Yes. Hallo, drenge. Jeg er lige ved noget her. Det kan han ikke, det er han ligeglad. Han er... Mate. Helt, helt ligeglad. Hvor er det, de skyder med det her? Jeg har ingen respekt. Tårn, altså. Okay, hallo, drenge. Jeg er ved at bygge. Oh my god. Jeg tror, de er lidt ligeglad med vores fine idéer. Ah, nej! Det er det, jeg siger jo. Det er simpelthen løgn, det der. Nu bygger de op. Der skal jo være metal af træ der. Nej. Oh my god. Ej, men altså, de har jo ingen respekt. Ah, nej, jeg bygger det igen. Okay, fedt. Hvorfor dør jeg altid? Hvorfor altid, Fonda? Hvorfor fejler de andre bygger? Okay, jeg vil også lige læse det her. Au. Jeg vil snart. Så sidder der fandme også en derovre. Oh my god. Tabt. Lad vi ane det her, dreng. Jo. En død, ja. Jeg bruger lige et medkit mere. Han laser ham, ja. Okay. Men tag skyder selvfølgelig lidt hurtigere end pump. Han ramte 100. Ej, folk skal også altid udlægge sjoven. Wait, hvordan kan du skifte skin? Jeg har random skin på. Jeg har valgt på Halloween skin, favoritet den, og så vælger den bare den. That's fucking smart. Næh, men jeg tænker, du skal lige have brugt lidt af dem. Ja. Jeg var kastet så mange ting til at sætte det spillet aldrig på bordet. Ja, præcis. Der var lidt mere behageligt. Ja, det skulle. Er du tiltet for dig? Hvad? Er du, det er fordi du er så stille, så tænker jeg, om du er tiltet? Nej. Ah, okay. Det er jeg, og det er indspillet går i gang, og det er fordi skærmen den ryster. Ja, men jeg har slukket øjen. Så om jeg får en god landing eller ej, det må man jo lige se til. Og han er tilbage. Nice. Og han står umodeligt stille, han bliver sniper. Det er lort, det er. Hundok! Hundok! Ja, han blev skudt efter. Fucking it. Der er no way, han overlever det der. Ja, det bliver svært i hvert fald. Så jeg har brugt byg på ham, men de pusher. Ja, ja, kom. Så skud der, Fundok, du bliver skudt på, Fundok! Jeg er simpelthen stået og holdt dig, jeg ved ikke, når jeg tager længere tagger og minis i busken eller sted. Jeg er også big shield her. Tak. Jeg sniper alt og alt, der kommer igen. Han død. Nice. Og en anden der her, der er der. Der har en svær. Og en god shotgun. Ui. Jeg tager den svær fra hende. Ej. Oh, jeg hører skud. Søde. Der er to. Han kan... for fanden. Han blev bange af en zombie. Det er også uheldigt. Jeg tror, der var to mand, så finder jeg, at der fighter med en zombie. Hvor rammer jeg vandet her? Jeg kan endda hoppe. Det er selvfølgelig uheldigt. Sådan, og kogne. Close your eyes. Jeg må please det. Nå, men jeg skal... Åh, jeg kommer ikke til at fikse det i 40 minutter. Nej, nu tager jeg lige outrun på, så man kan... Om det er en setting. Det ligner det. Jo, her er den. Vibration, er den? Shake. Nej, hvor er den? Der er en. Nej. Der er en, der hedder Vibration, men det var noget feedback. Nå. Jeg ved ikke, om det var... Det nok ikke den. Så vi kom frem. Nej. Der var en.
Nej. No boys. Nej, det er kønnerlig. En nok. Dump little panda. En ramt 100. Men han er en nythavn. Det er en mere nok. Det var ham. Åh, oh, ej, det er løgn, der er også nogen bagfra. Åh, en mere nok. Jeg kan snakke også. Ej, og det er lige, de når flyder væk. En at pushe op. Jeg kan prøve, hvor det er. Okay. Okay, jeg kælder mig ham, men op og... Ja. Kom til den anden. Ej, det er vildt. Nej, kom igen. Der er ikke meget godt i. Nej. Ja, jeg tror også, jeg er nødt til at holde på den. Ja, min 20. Jeg er frisk på games igen i morgen.